Fly Evolution hedder den her vest fra Pølisumi, som vi lige har fået hjem. Helt suveræn her til vinteren. Det er så den, jeg er på nu. Den har super, kan I se, gode reflekser over det hele. Rigtig fedt design, synes jeg. Og på ryggen også, og på siden. Det er rigtig godt. Det er en vinterløbevest, så hvis man for eksempel har en Otlo Evolution Warm hedder den på under den her, og så den her på, så er man altså godt kørende helt ned til 0 grader. Og bliver det koldere, jamen så tager du et tyndt uldundertrøj uden over din Evolution Warm og så vesten, jamen så er man altså godt kørende. Super produkt. Det koster 9,99 fra Pølisumi. Det er lige en prisklasse højere end de fleste andre ting. Den har udluftning bagpå her på ryggen. Og ellers så er den er lidt tyndere bagpå, så den er lidt mere åndbar på bagsiden. Og forsiden, den er vandafvisende, men vindtæt, 100% vindtæt. 9,99 fra Pølisumi. Jeg synes, det er et fedt produkt. Den kommer også som jakke. Vi har ikke taget den ind i butikken, fordi jeg synes simpelthen, at den er federe. Det var det hele.